Phew. Der måtte jo lige til at ændre spor på et tidspunkt. Vi skulle ikke mere på den 25 øre. Men så har I da lige set, hvad der sådan så småt foregår inde i kabinen. Og om ikke andet, mange er interesseret i det der kørehåndtag også. Men det er faktisk sådan rimelig simpelt. Op med harven, når man har det kodet ind. Vender vi lige kareten her. Finder det næste spor, vi ruller op her via GPS'en her. Det er her. Trykker vi på den knap der, den der, og så sænker vi. Og når har den her, går jo bare lige sådan. Det kan man sætte den til at gøre selv også. Når man så trykker på den knap der, så tager den selv farten og alt det der. Men eftersom jeg er fra den gamle skole, så vil jeg godt lige trykke på knappen selv. Men som lovet, lige vise hvordan joysticket virkede. Og det er bare egentlig grundprincippet, og en GPS slår du til der. Du kan som sagt lave sådan, når du trykker ind, for eksempel du sænker skidtet og sænker haren, så går han selv op og tager farten, slår GPS'en til og det hele, så du kun skal trykke på den ene knap. Men det er jo smag og behag, hvad det er, man synes, man har lyst til her.